Nein, ihr müsst doch sehen. Yeah.
So to be to glisten on. Dem vi kender som klassikere, den danske nationalhelte, det er som Lisse. Nej, der er fornøjelse at spille for i aften. Vi har været fedt publikum. Siddende som stående. Det er det sidste nummer. Det er det sidste nummer. Kom her og have en fest. På guitar har vi Fyn! Johan! Og siddende på sin trone har vi Sebastian Arby! Mit navn er Nils, og vi er Arby and the Dizzies!
Arnby and the Disses. Hvis I er rigtig hurtige, og hvis I hæver, så det kan høres i Hamburg, så får vi en ekstra nummer. Yes. Det er utroligt, hvad gruppen bare skal gøre, vel? Yes. Den sidste sang, vi spiller, er også en klassiker. Og I må love mig at give gas.